Hey, så kom på tur igen. Og jeg har været så fantastisk heldig at få... Nu vender jeg lige kameraet og se, hvem der er på den anden side. Der er Bjarke på Bjarkes Vilde Mad. Og vi er kommet på tur hen i Kolding. Og prøv lige at se ned i den der kurv. Det er jo helt vildt, og vi har gået... Hvad har vi gået, Bjarke? Et par 100 meter? Ja, par 100 meter, tror jeg. Og det er hvad til i dag på tur. Og det, prøv at se, vi har en dag kameramand med. Og det er faktisk så heldigt, fordi der kommer jo nok noget ud af det her, forhåbentlig, til vores YouTube og sådan noget. Ja. Så, men vi skal videre, og så skal vi tilbage til bålet og lave noget mad, fordi der venter også noget vildsvin. Så det bliver fantastisk. Lad os komme videre. Fedt.